jeg er faktisk super tilfreds. Jeg har ligesom nået mit mål her i turneringen, og jeg synes, jeg spiller en rigtig god kamp her mod Flemming, hvor jeg egentlig spiller rigtig tålmodigt mod ham, og jeg synes egentlig, at min angreb det kommer til at lykkes rigtig godt mod ham. Kan du fortælle os lidt mere om, hvad det var, der lykkedes for dig? Især i anden side, hvor det så ud, som om du fik lidt bedre fat? Jamen altså, igen, jeg sagde, at jeg spiller meget tålmodigt mod ham, og jeg kom op og ligesom få lukket nettet af, hvor han også er rigtig, rigtig god. Og jeg synes, jeg spiller rigtig varieret nede for baglinjen, både med at få den holdt det clear med også, men også mine gode stik og drop, og som er super vigtigt mod ham, fordi hvis jeg kommer til at bare og smash på ham hele tiden, så lægger han bare køre den over. Så variationen blev rigtig god dernede, synes jeg. Og hvad var det, der skete her til slut? Det var som om, du lige akkurat ikke fik fat i det allersidste. Hvad var det slutningen, den bød på for dig? Jamen, der er en bold ved 18-16, hvor vi spiller en rigtig, rigtig lang duel, hvor det sidste laver en super god hold clear, hvor den, jeg mener i hvert fald, at den rammer stregen, hvor den så ja, går til hans fordel. Og det vil sige, det sker jo en gang imellem, og der er selvfølgelig, det er super træls for mig, men sådan er det nogle gange, og det skal jeg selvfølgelig vende mig til. Og så ja, så mister jeg lige gnisten der sidst. Og igen, han spiller også super godt og super tålmodigt, så det, ja.